Efter næsten en lang tid i hvert fald med en valgkamp, er vi nu nået ved vejs ende. Der er 232 kandidater til valget i morgen. Og hvis I ikke allerede har besluttet jer om, hvilken kandidat I vil sætte i krydset, så har I her sidste chance på at møde nogle af kandidaterne. Radiolyttere, tv-seere og alle jer her til stede, hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg kan så sige, at vi har alle 7 formænd for de 7 partier. Jeg regner helt bestemt med, at I har haft meget travlt de sidste uger. Først Randi Evaldsen. I lørdag sagde du under et vælgermøde, at valgkampen ikke havde bund i virkeligheden. Kan du uddybe det? Hvis jeg skal gøre det kort, så har vi jo hørt mange løfter undervejs. Løfter, som vi har hørt på i mange, mange år, som vi nu hører igen og igen. Og det har vi i høj grad lagt mærke til fra demokratisk side. Vi må se virkeligheden i øjnene. Vi må tænke på fremtiden. Vi må tænke på vores børn, som er de vigtigste ressourcer, vi har for vores fremtid. Kan du uddybe, hvilke løfter der er givet? For eksempel en sænkning af huslejeniveauet har været nævnt flere gange. Vi ser det udelukkende som valgflæsk, at man fremdrager disse emner gang på gang. Vi må igen se virkeligheden i øjnene. Vi må kigge på, hvad der virkelig er brug for her i vores samfund. Jamen, er det ikke vælgernes eget valg at bedømme, hvad der er reelt og ikke reelt? Jo, naturligvis. Men jeg håber, at vælgerne så har bemærket det, vi andre har bemærket, at vi nu har brug for at se tingene i øjenhøjde og gøre noget ved de reelle problemer. Men du er ikke en af de nye politikere, men du har et nyt parti. Hvordan ser du på valgkampen? Hvis vi tager starten af valgkampen, så har man fra starten været meget ensidig. Efter min mening. Hvad med jeres egen valgkamp? Hvordan bedømmer du den? På vores valgkamp har sagt under et bud på emner, som er grund i virkeligheden. Selvom vi ved, at de problemer, vi slås med her i samfundet, er vanskelige, så ved vi, og vi mener også, at vi har sagt det over for vælgerne, at vi har sagt det over for vælgerne, men vi har brugt alt for meget tid set under hele valgkampen på unødvendige emner. Hvordan kan I bedømme valgkampen? Jeg mener, at valgkampen har været spændende og dejlig. Og først vil jeg sige mange tak til mine medkandidater for vores fælles valgkamp. Vi har været sammen i mange timer efterhånden blandt de 232 kandidater. Tak til jer alle sammen. Naturligvis skal man evaluere valgkampen på mange måder. Men de problemer, der virkelig ligger tæt på befolkningen til daglig, har ikke været berørt i tilstrækkeligt omfang. Og jeg ærger mig lidt over, at man i forbindelse med al den snak omkring flugten fra Danmark, alle de mennesker, der flytter her fra landet til Danmark og andre steder, dem har vi ikke kun nævnt i overskriftsform. Vi har ikke kommet dette problem
til bunds. Nu til Samarbejdspartiet. Valgkamp gået fra din synsvinkel? Maksimi ibilasi pappun mannakullu april 23 ullumikkut orassinnaunga qasutaavittukassaalluga Vi har fået talt inklusion, og jeg er rigtig glad for, at samtlige partier er enige med os i den sag. Vi har fået talt vores hjertesag, som er børnene, og vi har fået talt om vores holdninger til rigsfællesskabet, som I alle sammen ved er, at vi skal blive, fordi det er et godt sted at være. Men først, altså, jeg er træt, men rigtig, rigtig stolt. Tusind tak, venner. Hans Enoksen, under Qineqqusaaneq qanoq ingerlasimava. Og Hans Enoksen, hvordan vil du bedømme valgkampen? Efter min mening har det været en god valgkamp. Vort parti har været et stort emne under valgkampen, som det kan jo kun glæde os, fordi vi har fundet ud af, hvor vigtige de spørgsmål, vi stiller, er vigtige for befolkningen. Men vi ved også, at der er stemmer rundt omkring, som prøver at nedgøre os. Dem vil vi ikke lytte. Vi vil med fælles hjælp nå de mål, som vi har sat os. Føler du, at I har nået befolkningen med jeres valgemner? Skønt det, at demokraternes formand siger, at mange emner ikke er blevet rørt på. De vil jo gerne fjerne skatten. Men realiteten er, og det er vores politik, at borgerne, vores medborgere i Nordgrønland og i Østgrønland har behov for bedre boligvilkår, hvor ældre har brug for bedre støtte. Sundhedsvæsen trænger til en hjælpende hånd, og så videre. Kim Kielsen, misisimavik qanoq qnedidersinnaali under Qineqqusaaneq. Hvad vil du sige omkring valgkampen? Naturligvis har det som altid været en spændende valgkamp, som altid. Og der vi har været spændt på, hvem vi kunne nå, og hvem vi kunne hilse på langs kysten. Naturligvis har været også spillet en rolle. Men det, der glæder mig mest, en af de ting, det er, at der er så mange unge, der nu træder frem på scenen og stiller op til Inatsisartut. Det er jo dem, vi skal feste vores tid til i Grønlands fremtid. Og hvis man følger lidt med, så kan man høre og mærke, at de faktisk kender de sager, de taler om. De har læst om det, de har hørt om det, de har diskuteret det. Hvor unge må virkelig fortjene en ros for os alle sammen. Det er noget af det, jeg virkelig har mærke i. Er du stolt over det, eller er du glad for det? Ja, naturligvis er jeg glad for, at alle partier på hver sin måde har stillet yngre kræfter til. Men nu kommer spørgsmålet, hvor kan vi samarbejde? Det er det, vi skal tage stilling til. Jeg mener, de unge har mange af svarene på de mange spørgsmål, som vi ruder rundt med til daglig. Er det Sivert K.? Du må også være lidt stolt, ligesom Kim. Ja, naturligvis i høj grad. Da valget blev udskrevet, var det ligesom, som jeg sagde dengang, ligesom at det snart var juleaften. Vi ved, at vi havde 2, der blev valgt ind ved sidste valg, men står nu uden medlemmer i Inatsisartut. Men det stopper ikke. Nu har vi unge på banen, som er egnede, som er dygtige,
som virkelig gør indtryk ved deres fremtræden her under valgkampen. Det gør mig stolt. Vi vil naturligvis arbejde videre for vores land, for Grønland, og vi vil sørge for, at alle de grundlag, der er behov for, er til stede i den videre udvikling her i vores samfund. Og vi er helt parate til at være med i arbejdet. Så vi glæder os rigtig meget til at komme i arbejdstøjet igen. Efter vi nu har kigget på valgkampens forløb og jeres bedømmelse, så går vi videre til næste emne. Tässä misissuinerkingullaq tallimangormat unassaqqumiuneqarpoq. Tassani oqaatiineqarpoq som blev udmeldt, har vist, at der kan spares 1,3 milliarder danske kroner de næste 25 år, hvis der bliver etableret lufthavn i Nuuk og Ilulissat. Der står også i samme redegørelse, at de 1.500 meter, som er i Kangerlussuaq, hvis den fortsætter, så er det cirka omkring 500 millioner eller mere, der skal benyttes til dette område. Så Rolsvig, hvis Kangerlussuaq fortsætter, og med de udgifter, der er forbundet, hvad siger I til det? Først vil jeg sige, at det er lidt ærgerligt, at de data og de informationer først og fremmest blev meldt ud kun på det danske sprog. Og lige før, at den nye Inatsisartut kommer til at fungere og komme i arbejdstøjet, at man lige pludselig bare udmelder med de her informationer og data. Så det har vi manglet tidligere. Når jeg så har sagt det, så vil jeg så også gerne sige, at når arbejdet begynder onsdag, jamen så er det der, at vi kommer i arbejdstøjet. Det nye Inatsisartut skal kigge på omkring de her områder, og der skal vi stå samlet. De skal forsøge at stå samlet, og i forhold til Kangerlussuaq, så er der i forhold til de informationer, der er blevet udmeldt, så synes jeg, hvis vi alle skal tage stilling til de her, så er vi også nødt til at have tid til at læse det igennem. Det kan ikke lade sig gøre, fordi det for det første kun er udmeldt på det danske sprog, men jeg forestiller mig, at Kangerlussuaq er nødvendig, og det fortsat bliver nødvendigt i forhold til forsvarsområdet, og der har vi altså også nogle underskrevne aftaler omkring det. Jamen, er det ikke vigtigt for Kangerlussuaq at vide, hvad der kommer til at ske? Jamen, altså, alle de her informationer og data er ikke blevet modtaget endnu. Derfor kan jeg ikke bare stå her og love, at vi gør sådan og sådan på det område. Det er mange, mange penge, der her taler om. Der er tilknyttet en meget vigtig fremtid, også i forhold til resten af befolkningen. Så derfor er det kommende Inatsisartut, der kommer til at arbejde nøje med det her. Vi må give dem tid, og Inatsisartut må forhåbentlig stå samlet. Men altså, hvis Kangerlussuaq og Narsarsuaq skal være en heliport, jamen, jeg forestiller mig, at de stadigvæk kan benyttes. Jeg ved, at i forhold til forsvarsaftalen, så er Kangerlussuaq altså også nogle underskrevne aftaler, der skal gøres færdigt. Og vi ved også, at Narsarsuaq bliver benyttet til nogle forskninger, og man har også beregnet sig frem til, at man kan forlænge banerne, og der er nogle muligheder, der er tilknyttet her. Ja, tak. Kim Kielsen, hvad mener du til det her område? Hvad har I besluttet? Hvis man har fulgt med i valgkampagnen, så her står det meget klart, hvor Siumut står med de her områder. Ja, vi vil meget gerne arbejde videre med, at de bliver etableret. Det har vi allerede udmeldt. De redegørelser, der her er talt om, ja, og informationer, de er så blevet meldt ud kun i det danske sprog, og selvfølgelig har medierne været overvågne og bedt om aktindsigt, og senere bliver de forhåbentlig tolket, men altså, hvordan vi kan forholde os til de her senere hen, så kan jeg sige, at de informationer og data selvfølgelig bliver med til at vægte i forhold til fremtiden til Kangerlussuaq og
Narsarsuaq, så er det selvfølgelig også i samarbejde med kommunerne, vi skal til at tale om de her områder. Med 500 millioner, som der her taler om i forhold til Kangerlussuaq, så er der i hvert fald minimum 500 millioner. Vi skal selvfølgelig også kigge på Narsarsuaq. Hvis den skal forlænges, så er der altså også nogle penge, der er tilknyttet. Det skal vi altså også finde et eller andet sted henne. Også i forhold til Narsarsuaq og Kommune Kujalleq er det jo områder, som de har, så derfor skal vi også tale med dem og finde nogle løsninger. Ja, Randi Evaldsen, der taler om 500 millioner danske kroner. Hvad mener I om det? Det forstod jeg ikke rigtigt. Der er 500 millioner danske kroner i forhold til 25 år. Hvad mener I om det? Jamen, fra demokraterne så er vi klar. Vi står parate til at etablere landingsbaner og lufthavne. Vi mener selvfølgelig, at det er et hensigtsmæssigt at etablere nye lufthavne og forlænge visse lufthavne, men vi vil demokraterne også sige, at det selvfølgelig ikke skal være en topstyring i forhold til demografien i befolkningen. Det skal folket nok selv beslutte, hvor de gerne vil bo. Men man kan udvikle det således, at turismeområdet kan udvides, og vi kan benytte os af de lufthavne til netop at udvikle turismeområdet. Og vi ved jo, at for eksempel Red Kommune, de kæmper meget for at få en vej mellem Sisimiut og Kangerlussuaq, og vi ved udmærket godt, at det er en utrolig vigtigt område, og det kan lade sig gøre. Og det har foreløbige analyser jo også vist. Men vi som politikere, det er vores pligt, at vi skal give de rigtige rammer for, at det arbejde kan gennemføres. Vil du love, at der bliver etableret en vej til Kangerlussuaq fra Sisimiut? Nej, vi kan ikke love noget. Vi er politikere, men vi kan heller ikke styre fra toppen af, hvor folk de skal bo hen. Det skal befolkningen selv nok bruge deres frihed til selv at vælge, hvor de vil fylde ud i landskabet. Landskassen har selvfølgelig også en forpligtelse til også, at det bliver formidlet til alle områder, så det drypper i systemet, men altså hvordan finansiering i forhold til lufthavne, så er vi også fra demokraterne klar til at have en dialog, fordi vi mener, at der stadigvæk er mange muligheder. Du kan ikke love noget, at det ikke er en slags topstyring. Jamen altså, det er jo, jeg siger, at der er en topstyring nu, som har floreret i de sidste 40 år. Vi er nødt til også at stole på befolkningen og det enkelte individ, og derfor har vi fra demokraterne også stor tillid til det enkelte individ, og at de selv kan tage et ansvar, og de også kan være med til at løfte samfundet. Tak til Randi Evaldsen. Det tror jeg, at du har markeret. Ja, når vi snakker om trafikken, så har vi jo allerede i dag kendskab til, at der er rigtig mange udfordringer i de forskellige regioner. For eksempel i Diskebugten, så mærker vi selv på krop og sjæl i forbindelse med valgkampagnen, hvor svært det var at komme til og fra. Og derfor er det også fremtiden og udsigter til rigtig mange finansieringsbehov, der kommer til at blive etableret oven på de eksisterende trafikale forhold. Og derfor mener jeg, at det er på sin plads, at de enkelte individer i forhold til, hvor de sætter deres kryds, at de også er med til at beslutte, hvordan fremtiden kommer til at se ud, hvor finansieringen skal placeres, om det skal være ved Åbendervæk eller Nanortalik-området, og langs de mange byer og bygder langs kysten. Er det der, at pengene skal udbredes? Men det er der, hvor jeg siger, at de skal også have mulighed for, at der kan komme folk til og fra de forskellige områder. Og derefter kan vi så snakke om de forskellige trafikale strukturer, som vi kan etablere senere hen. Der, hvor ordene bliver knappe, det er netop, at vi ikke ved, hvor finansieringen skal hentes fra. Måske også medierne, der bliver styret for meget, eller medierne, der styrer valgkampagnen for meget. Det er for overfladisk at sige, jamen vi vil gerne etablere lufthavne, men vi er nødt til at finde finansieringsbehovet først, og hvor vi vil finde finansieringen, og hvordan vi vil finde finansieringen. Vi skal nok have masser af tid til at ordne de resterende retninger, men altså i forhold til de forskellige
at etablere nye lufthavne, der er vi også klar, men de skal ikke være på bekostning af nybyggerier. Er det forsvarligt at bruge Michael mere end Rosing, 500 millioner til kroner Altså først og fremmest så vil jeg lige sige, at jeg synes, det er ret interessant, at vi har brugt rigtig meget tid af den her valgkamp på at diskutere de her lufthavne, inden den her rapport kom. Nu er rapporten så endelig kommet, og nu har man så nogle tal, man kan forholde sig til. Det korte svar er nej. Hvis der ligger 500 millioner kroner, som vi skal bruge på at opretholde en lufthavn, som ikke skal bruges til ret meget, så synes jeg, at vi skal bruge pengene på børnene. Men vi har stadigvæk ikke de sidste informationer, fordi at der ligger en aftale mellem Grønland eller rigsfællesskabet og USA i forhold til at bruge Kangerlussuaq som baseområde stadigvæk, når de har brug for den. Og der er ikke nogen, der har fortalt mig, hvad den aftale går ud på, og derfor kan vi ikke uden videre tage stilling til det. Det vil være interessant at vide, om de kunne tænke sig at flytte den aftale ned til... Så I kan ikke tage en stilling nu? Vi ved jo ikke, vi har jo ikke alle informationerne. Ja, jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke må få det at vide. Jeg synes, flere folk har spurgt til den der aftale. Hvad står der præcis i den aftale? Først når vi ved det, så kan vi tage en informeret beslutning. Ellers så beder jeg jo mig at stå her og love et eller andet med, uden at have informationer. Michael Rosing, vi har fået det der oplysninger. Er det ikke nok? Hvad er aftalen med amerikanerne i forhold til Kangerlussuaq? Det har jeg ikke fået at vide. Er der nogen, der ved det? Men det korte svar er, at hvis den aftale med amerikanerne kan flyttes til en anden lufthavn, så at vi ikke skal opretholde den for deres skyld, så synes vi ikke, der er nogen grund til at bruge 500 millioner kroner på en lufthavn, når vi kan bruge 500 millioner kroner på at forbedre situationen for vores børn. Ja. Michael Rosing, Grønner. Er det sødt, at de sidste singer med der i sommer? Er det sødt? Hvad mener I om de her områder? Jamen, som naalakkersuisut, den fungerende naalakkersuisut, så får man siger, så vil det altså være rigtig, rigtig dumt at lukke Kangerlussuaq, når det kan være en meget central position at bibeholde. Også de vejrlige forhold gør, at det er utrolig hensigtsmæssigt at bibeholde Kangerlussuaq, så det vil være ærgerligt at lukke den ned. Og Kommunes borgmester har været ude og efterlyse nogle tal, og han har altså kunnet finde tal, der er helt op på 450 millioner danske kroner til at bevare Kangerlussuaq, men altså der er også andre tal, der bliver slynget ud, så det er utrolig vigtigt også for det kommende Inatsisartut at få de rigtige data, de rigtige informationer omkring de forskellige forhold, også de økonomiske. Men altså i forhold til havneanlæg, der har vi også selv her i Rødhætte Kommune har vi også her selv fundet finansiering til havneanlægget og udvidelse af havneanlægget. Kan vi lige vende tilbage til Narsarsuaq? Jamen altså, hvis vi nu siger, at vi kan tage 1% op i skattefradrag, så kan vi måske finde midler til at udvide og udvikle lufthavne. Jamen, Narsarsuaq, hvordan kommer det til at stå? Altså, Ilulissat står for eksempel i forhold til turismeområdet. Der er indtægter. Vi har også 2, som Rødhætte Kommune, også nogle områder, som vi også har udviklet, og der er også muligheder i andre regioner. Så I er klar til også at benytte 500 millioner danske kroner til de nye lufthavne. Det er det, de nye Inatsisartut kommer til at tage stilling til, også i Naalakkersuisut, det nye Naalakkersuisut. Tak. Martin Alarak. Tak. Det er så ærgerligt, at det ikke er et menneske, man går ud efter, men tal, vi går ud efter, når vi snakker. Kangerlussuaq er en af de mest sikre lufthavne i hele verden. Det kan vi ikke bare lukke ned. Det mener vi fra partiet Alarak, at den skal fortsat eksistere, selvom man siger, at der er cirka 500 millioner kroner af mange penge. Men der er vi altså også nødt til lige at tænke på, at der i for eksempel i Kangerlussuaq og i Narsarsuaq er cirka 700 mennesker, der bor der. Hvor skal vi så placere dem? Hvor skal de have en ny arbejdsplads? Børneinstitutioner til disse familiers børn?
hvilke pladser vil vi finde hvorhenne. Vi kan ikke bare sige, at på grund af 500 millioner kroner, så lukker vi de lufthavne ned. Vi arbejder for mennesket, især det grønlandske folk. Vi vil absolut ikke vende tilbage til, hvor vi var i datiden, da jeg var barn. Kan du ikke også lige give mig mulighed for at tale, ligesom du har givet de andre? Kan det betale sig med en lufthavn? Hvis du også kan give mig mulighed for ucensureret at tale færdigt. Da vi var børn, der så vi vores venner, vores familiemedlemmer, som blev tvangsflyttet fra deres byer. For eksempel på Tlissat var der mange mennesker, der blev tvangsflyttet, som stadigvæk bløder i deres sjæle. Og derfor skal vi ikke vurdere tingene kun ud fra tal. Vi skal altså også nødt til at arbejde med mennesket i kernen, og vi vil beskytte mennesket. Fordi vi godt kan se, at det bliver vanskeligt at give dem boliger i andre byer og bygder og områder, og det bliver også utrolig svært at finde arbejdspladser. Og der skal også arbejdspladser, og der skal også ryddes op i de lufthavne, hvis vi skal lukke dem ned, og det koster altså også mange penge. Kim Kielsen, du har markeret, ja, i forhold til Kangerlussuaq. Det er slet ikke meningen, at vi fra Siumut lægger op til, at man skal lukke Kangerlussuaq ned. Vi skal vurdere det i samarbejde med kommunerne. Det er det, vi har sagt lige fra starten, og det gentager vi i aften. Jamen altså, lige i starten af valgkampagnen, så blev der fra demokraterne udvalgt, at de gerne vil lukke Kangerlussuaq ned. Og i løbet af den valgkampagnen, så var der en, der også sagde, jamen fordi at I har så høje kundskaber, og I er så veluddannede, så vil jeg fremlægge de her data på dansk. Det er slet ikke sådan, at vi skal opføre os og have en væremåde. Vi skal respektere hinanden på trods af vores forskelligheder. Men i forhold til Kangerlussuaq og Narsarsuaq, så har vi allerede udmeldt, at vi skal samarbejde med kommunerne, hvordan de kan videreudvikles. Tak. Demokraterne blev nævnt direkte, så vi får mulighed for at svare. Vi har absolut ikke på noget som helst tidspunkt set ned på nogen som helst. Vi stoler på vores medmennesker i hele Grønland. I befolkningen stoler vi på, og derfor synes jeg, at det skal smides tilbage. Det her med at sige, at vi kigger ned på folk. Hvem er det, der har stået i spidsen? Det har Enoksen, og det har Siumut og Company. Og vi er nødt til vi har sagt det hele tiden, at vi er nødt til at kigge på noget nyt. I har haft styringen, og måske der har været for ensidigt, men altså vi vil slet ikke lukke nogen som helst steder ned. Ja, Kim Kielsen, jeg vil gerne lige sige, at i forhold til i Greenland, så var det lige netop de ord, der blev benyttet, da demokraterne var med til at fremlægge. Jamen, så var der jo også nogle andre områder, hvor der blev sagt, jamen, I har hjernekapacitet til også at lave smykkesten med mere. Det er slet ikke sådan, at vi kategoriserer folk. Vi er da glade for, og vi er stolte af, at vi har været med til at videreudvikle vores land. Her står vi i GO, der har vi været med til at udvikle og løfte. Og ja, vi er da også utroligt stolte af, at vi også har kunnet samarbejde med demokraterne. På den anden side, så har vi også kunnet samarbejde med Atassut og Inuit Ataqatigiit og Naleraq, så vi har kunnet samarbejde. Der har vi haft nogle resultater, der er også rigtig flotte. Det passer overhovedet ikke, at vi har været med til at lukke bygderne ned i vores tid, da vi sad i koalition. Jeg vil sige, at Randi Evalsen fra Demokraterne selv har været med til, som finansminister, har haft nogle redegørelser, der har været fremlagt, hvor der stod sort og hvidt, at bygderne, selv der, hvor jeg kommer fra, skal lukkes ned. Randi? I redegørelsen så står der, at vi vil slet ikke lukke ned. I redegørelsen står der, at man spår, at fremtiden spås, at de steder,
Der er nogle områder, der vil blive affolket, og derfor har vi også sagt, jamen altså, der er vi nødt til også at affolke det på ordentlig vis, med for eksempel telepost og de forskellige serviceområder. Men det er nogle tal, der er blevet spået, det er nogle scenarier, der er blevet spået, og det kan måske ske, at der bliver affolket. Det er det, vi snakker. Men der, hvor vi har sagt, det er, så må vi finde nogle nye muligheder for, hvor der kan videreudvikles i de forskellige byer og bygder. Vi har absolut aldrig nogensinde sagt, at der skal lukkes nogle byer eller bygder ned. Og det har det tidligere koalition heller aldrig nogensinde stået og sagt, og det skal absolut aldrig nogensinde politisk diskuteres, hvor der skal lukkes ned i hvilke byer og bygder. Det er befolkningen selv, der skal være med til at affolke, hvis det er det, der skal til, og i forhold til demografien, ja. Men altså, hvis vi har taget fejl, så er vi også nødt til at sige, at vi tog fejl. Det stod på sort og hvidt. En landsplansredegørelse, der blev tilbagetrukket, den nåede ikke engang frem til Inatsisartut-medlemmerne, og der havde man allerede afsat nogle midler, således at man kan på ordentlig vis lukke de forskellige områder, der er ved at blive affolket ned. Kim Kielsen, du er jo fungerende formand, så det må vi lige give dig mulighed for at svare på. Ja, jeg var formand på det tidspunkt på vegne af Naalakkersuisut, og derfor blev den trukket tilbage, fordi der var nogle fejl. Her er vi nødt til også at kigge på de forskellige analyser i fremtiden, som ville kunne vise, hvor folk flytter hen, hvor folk gerne vil arbejde, hvor folk helst vil flytte hen. Og det er der altså også nogle data, hvor man kan se. Og den aller sidste side på side 17, i forhold til, at der skal etableres et råd omkring analyser og hvordan de forskellige områder skal lukkes ned og affolkes, og det var en fejl, og derfor blev denne redegørelse også taget af dagsordenen. Ja, så Olsvig. Jamen, vi fra Inuit Ataqatigiits side har vi det at sige til de forskellige områder. I forhold til landsplansredegørelsen, den omtalte landsplansredegørelse, så sagde vi, at vi vil absolut ikke være med til de linjer, der her var tale om, og det var først efter, vi meldte ud, at vi absolut ikke vil være med til det, at den så blev trukket fra dagsordenen, og selvfølgelig regner jeg da også med, at alle i Naalakkersuisut eller Inatsisartut har været inde og læse hele redegørelsen, men det viser sig, at det måske ikke er helt tilfældet. Derfor har vi hele tiden sagt og slået på trommer for, at jamen, det er alt for hårdt at gå hen og sige, at man vil lukke de forskellige byer og bygder området nu. Og i forhold til Kalaallit Airport, så er der også i den nuværende koalition nu også, og nu hvor der også er synes jeg heller ikke, at man ikke skal være stolt af, at man kunne skifte rundt mellem de forskellige partier, og der er nye koalitioner, men altså, det er jo min mening, men altså i forhold til Mitafaqafit, det er Raudok nu, jamen der har man været enige om, og vi har været partierne og også Siumut, vi har allerede skrevet under på, at vi vil have til hensigt, at vi i fremtiden vil finde muligheder for at etablere den. Men nu er vi lidt mere forsigtige, fordi at vi kun har fået nogle af de dataanalyser og redegørelser, og nogle af dem er kun udmeldt på det danske sprog. Jeg vil gerne opfordre til, at vi gør arbejdet færdigt på oplyst grundlag. Desværre er det en af de symptomerne for denne valgkampagne, at man at der er mudderkastning, og at man frasiger sig ansvar. Det ville faktisk være på sin plads, hvis vi kunne stå her og melde ud, hvad det er for nogle kerner i vores valgkampagne, vi vil kæmpe for, hvad vi vil arbejde for. Men vi fra Nunatta har vi også helt klart og tydeligt udmeldt, at
Servicekontrakterne til de forskellige byer og bygder skal forbedres, og i forhold til servicekontrakterne, så er der altså også de aftaler, der er indgået i forhold til Diskobugten med mere, eller Diskoområdet, så er der altså også nogle områder, der skal løftes, hvor der også er nødt til at blive viderebehandlet. Så jeg efterlyser egentlig gerne at høre, hvad partierne ville gøre for at forbedre de forskellige, og jeg håber også, at du som vært vil være med til at styre debatten hen mod en mere hensigtsmæssig måde. Jamen altså, jeg synes, vi måske skal tage det lidt mere roligt og lige trække vejret. Vi har næsten i et halvt time nu ikke fået mulighed for at sige noget, og de her, der står og skændes, de må lige må trække vejret og lige tage det pusterum. Men altså, i forhold til valgkampagnen, så har vi i forhold til emnet ikke været med, men det er jo fordi, at vores medlemmer i det daværende Inatsisartut, de flyttede over til Siumut. Men altså, lad os lige kigge på fremtiden. Lad os kigge på, at vi ikke kun skal skændes, men vi skal samarbejde. Vi kan ikke arbejde på baggrund af skænderier. Vi er nødt til at kunne gå på kompromis. Vi skal eftersøge samarbejde. Det er vi nødt til at blive bedre til. Vi har hele tiden begået os på samarbejde, hvor det halter. Det dur ikke. Jeg ved, at Siumut er rigtig imod, at Kangerlussuaq skal lukkes ned. Og der ved jeg også, at der er også kandidater, som er fra Qaqortoq-området, der også er imod det. Så derfor vil jeg egentlig også gerne høre, hvad det er for en politik, vi skal forholde os til i forhold til Siumut og Kangerlussuaq. Men vi vil gerne fra det sige, at det er utroligt vigtigt, at de redegørelser og data, der er, det skal altså også videregives i det grønlandske sprog hurtigst muligt, men altså Narsarsuaq i 1100 meter og Qaqortoq, der kunne man måske også udvide den, og måske kunne man lukke Kangerlussuaq ned, men altså, der er jo også tekniske problemer og værlige forhold, der gør. Hvad så med overnatninger? Nej, så man skal ikke udvide lufthavnen i Nuuk. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Det, jeg sagde, lad os tage en status på, hvor langt vi er nået, og ikke bare stå og sige valgflæsk efter den ene valgflæsk efter den anden, Kim. Der er så mange redegørelser og analyser, der måske en helt lufthavn kunne fyldes op med al den information, der er blevet hentet efterhånden. Vi er nødt til politisk at tage en beslutning her, og vi er nødt til også at sige igen, og jeg skal gerne gentage det igen, jeg ved ikke, om det Atassut har misforstået det. I forhold til Kangerlussuaq og Narsarsuaq og fremtiden, så er det i samarbejde i kommunerne, der de skal udvikles til den ene eller den anden måde. Og i forhold til indtil 2013 er det på grund af Siumut, at vi har kæmpet mest for, at de små bygder også ville nedlukkes. Og indhandlingen blev også stoppet i forhold til de forskellige områder, og det har altså også været utroligt hårdt at være os, at vi har kæmpet for, at indhandlingen skal genopnås igen. Jamen Kim, jeg tror, vi i går blev enige om, at vi skulle kigge tilbage hele tiden. Vi er i 2018, vi skal se på fremtiden og ikke hele tiden kigge tilbage i fortiden. Ja, vi vil alle sammen gerne have lufthavner, men lad os lige arbejde nøjsomt og nøje og lade være med at kigge bagud hele tiden, men vi er nødt til at kigge fremad. Vi skifter emne nu. Under den valgkamp har der været rigtig mange emner på tapetet. I Inatsisartut og Naalakkersuisut har grønlandsk økonomi været på dagsordenen rigtig mange gange. Grønlands økonomi styres bedre det, der ligesom kendetegner både Naalakkersuisut og Inatsisartut, det er, at der bliver ført rigtig meget zigzag-politik.
Og når der bliver ført zigzag-politik, så går det ud over både investeringslysten og alt muligt andet i samfundet. Så det vi faktisk har brug for fra politisk side, det er faktisk brede og langsigtede forlig. Det er egentlig meget simpelt. Men en anden ting, som vi har brug for, det er faktisk korrekt information. Og den diskussion, der lige har været om landsplanredegørelsen, den viser det faktisk. For det er det, der sker med sådan nogle ting som landsplanredegørelsen. Det er, at en redegørelse bliver bestilt, så bliver den lagt ud til Naalakkersuisut til at færdiggøre. Så finder Naalakkersuisut ud af, at der er noget, der er forkert i den. Og så stiller man sig selv spørgsmål, er det fordi, det er teknisk forkert, eller fordi det er politisk forkert? Så en af de ting, vi meget gerne vil arbejde på, det er, at der kommer en uafhængig enhed, som laver alle de her rapporter. Sådan at når man bestiller en rapport, så bestiller man den hos en uafhængig enhed. Ligesom når man bestiller rådgivning for fisk og rejer op på Naturinstituttet, i stedet for at gøre det selv. Fordi så skal politikerne jo nok finde ud af, hvad der skal stå i den rapport der. Så tilbage til det spørgsmål. Ja, det er et spørgsmål om at lave politik, som ikke går sådan her. Hvad kan vi regne med, at I gør? Politik. Hvad vi gør, vores mål, det er at fundamentalt at ændre den måde, man laver politik på. Vi vil være fortalere for brede forlig. Vi vil simpelthen forsøge at gøre alt, hvad vi kan for at standse den der zigzag-kurs, der er. I kan se det på rigtig mange områder. Det har været på råstofloven, som blev lavet, og så blev den lavet om. Det har været på fiskeriloven, hvor folk flip-flopper frem og tilbage. Hvis man forlanger af vores politikere, at vi laver brede forlig, sådan at man binder sig selv og sit parti flere valgperioder frem i tiden, så kan man få den stabilitet, som hele investeringsverdenen ønsker af Grønland. Så kan vi få nogle investeringer udefra, som siger, der vil vi gerne investere i at lave en lufthavn. Eller der vil vi gerne investere i boliger, eller hvad det nu er. Så længe vi har de her flip-flop zigzag-kurser her, så er der ikke nogen, der investerer i os. Og det er der, hvor vi mener, at vi har en rolle at spille. Ja. Så det er præcis til sådan et. Sivert K. Heimann, nu nægter han ikke at ramme andre. Sivert K. Heimann, hvordan kan vi arbejde for at gøre den grønlandske økonomi bedre? Det burde ikke være så svært. Lad os bare kigge på fiskeriet. Der siger vi jo mange gange, at vores fremtid er lys. Der kommer flere og flere fisk i vores farvande. Naturligvis kan vi ikke være herre over naturen og naturens luner. Men de ressourcer, som vi er viden om, vi har i forhold til fiskeriet, der er der ingen tvivl om, at vi her har en økonomisk gruppe, som vi ikke har brugt fuldt ud. Vi kan også tage råstofområdet. Der er mange undersøgelser, der er foretaget gennem de forløbende år, som ikke er blevet til realiseret. Der ligger en masse materiale, der ligger en masse viden. Hvordan vil I prioritere, hvis I kommer ind i Inatsisartut og ind i hvis vi skal have penge og råd til at indfri alle de ønsker, vi har, til tider løfter, som vi afgiver under valgkampe, så må vi virkelig gå i gang med en råstofvirksomhed her i Grønland. Minevirksomhed. Vi ved, at der er ressourcer nok til at køre forskellige projekter af i op til 100 år. Naturligvis er vi afhængige af verdensmarkedspriserne, men vi skal holde en dør åben med alle de forbehold med hensyn til miljøbeskyttelse osv., som vi naturligvis også skal have. Hvis vores økonomi skal forbedres, så må vi være dygtigere til at finde veje til at åbne op for vores rigdom over for omverdenen, som der er behov for, som der er efterspørgsel efter i omverdenen. Men det er et spørgsmål, at vi alle sammen arbejder hårdt, og det kender hele befolkningen. Inuit Ataqatigiit, hvad vil I sige? Hvordan vil I gøre det? Først og fremmest må vi have en stabil politisk instans her i Grønland. Hvor mange år har vi i dag diskuteret en ny fiskeripolitik? Jeg mener ikke, at den årelang diskussion om en fiskerilov og en fiskeripolitik gavner den stabilitet. Tværtimod.
Men hvordan gavner det vores grønlandske økonomi og Grønland i det hele taget, det grønlandske samfund bedst? Og her er vi ikke nået længere ind til at diskutere forskellige holdninger, men ikke realiteter. Vi ved, at der er kvoter på rejer, på hellefisk og krabber. Måske kan vi ikke helt forestille os, at der er andre arter, inklusive som kan eksporteres til udlandet, og Grønland kan tjene penge. Der er rigtig mange fiskere, hvis erhverv, der bliver berørt af disse spørgsmål. Der er mange familier, der bliver berørt af dem. Derudover er der turismen, som vi vist alle sammen ønsker fremmed og udviklet. Men det skal naturligvis foregå på et grundlag, hvor Grønland kan være med, hvor vi selv som befolkning kan være med, hvor bygderne og byerne kan være med. Men vi skal udvikle turismen. Og til sidst vil jeg også sige, at alle, der beskæftiges med disse erhverv, forskellige private erhverv og eksportvirksomheder, siger samstemmende, at der er for meget bureaukrati, der er for mange regler, som de skal forholde sig til i deres arbejde, hvilket forsinker deres formål med at sælge Grønland. Plus at der er en lidt afvisende holdning, fortæller de også fra selvstyrets side, fra Naalakkersuisuts side, når det henvender sig omkring forskellige projekter. Vi er nået til den grænse med fiskeriet, at vi stadig står i stampe med hensyn til en fiskerilov. Vi ved ikke, hvilken vej det går. Det kan vi lige så godt sige. Der er nogle detaljer, som vi efter vores mening bør fjernes. Med hensyn til det kystnære fiskeri er det vigtigt, at også en del af det kystnære fiskeri rykkes over til det udenskærsfiskeri. Og det er vigtigt, at det erhverv, som virkelig opbevarer vores økonomi her i Grønland, kan vi ikke bevare, hvis vi på den måde, med den uvished, der hersker omkring fiskeriet og fiskeripolitikken, hele tiden sætter erhvervet i tvivl. Så vores store opgave er, at vi må bane vejen for nogle klare regler, og vi må i gang med noget forsøgsfiskeri langs kysten på forskellige andre arter, som kunne være et potentiale i vores økonomiske politik med hensyn til eksportvirksomheder. Og der er også hele skattevinklen på hele fiskeriet. Der er i forbindelse med vedtagelse på et eller andet tidspunkt af fiskerilov et stort behov for, at den skattemæssige berøring med hele erhvervet også afklares, så alle er klar over, hvor de står. Vi må, hvis vi stadig betragter fiskeriet som hovederhverv, så må vi alle sammen være med til, hvilket forslag har I til at forbedre Grønlands økonomi. Kvoterne må forhøjes, og forædlingen må forøges her i Grønland, før vi eksporterer fisken ud af landet. På den måde vil der være en stor del af den værdi, som fisken har, som bliver her i Grønland, og ikke følger med den, når vi eksporterer fisken til forædling i udlandet. Og nu demokraterne. Først vil jeg sige, at vi fra demokraterne naturligvis også er med i arbejde for at udforme Grønlands fremtid. Her er det helt altafgørende, at vi har et Naalakkersuisut, som er i stand til at forvalte vores økonomi.
Gennem de sidste par år har vi set, hvorledes vores økonomi er en god stampe. Der har aldrig været så få arbejdsløse. Men vi er også klar over, at vi har problemer, men vi har en kæmpe administration. Vi må i befolkningen tænke på, hvordan den enkelte borger kan mærke, at vores økonomi er blevet bedre. Så borgerne må have det er borgernes penge trods alt, så det må jo være borgerne, der har mulighed for at bruge de gode tider, som det er i dag. Alle, der kan arbejde, selvfølgelig, de skal arbejde. Vi ved også, at der er andre, der ikke er i stand til det. Det skal være flere årsager. De skal hjælpe, de skal have den forsorg og omsorg, der er nødvendig. Desværre ser vi her i landet, at vores system er så dårligt, på grund af det røde styre, vi har haft gennem mange, mange år. Således, at der er mange, som faktisk skulle påtage sig at arbejde, bliver understøttet af samfundet. Men de får ikke mulighed for at kunne bruge deres evner, deres boglige eller praktiske evner. Herudover så er der også spørgsmål om opsparing. Det er vigtigt, at vi her lærer, hvor stor en rolle opsparing har for vores fælles økonomi. Og så Hans Enoksen. Først og fremmest, så må vi begynde at forberede vores fremtid, og vi må arbejde for det. Vi ved, at der er mange arbejdere her, der hører til arbejdspladsen, som har det hårdt. Når man tænker på de erhverv, vi driver på meget bekosteligt. Først når vi som politikere, så kan vi forbedre de forhold, der er. Vi må bruge vores penge bedre. De renter, vi får, og for eksempel på de forsikringer, vi tegner vi uden for Grønland. Og det vil sige, at pengene fosser ud af Grønland. Vi må selv have disse institutioner, så vi kan beholde økonomien her i Grønland. Herudover så er der trawlerbesætningerne. Hvis vi tager dem, så er der alt for mange udlændinger på vores grønlandske trawlere. Og her må vi have en grønlandsk bemanding i højere grad, meget højere grad. Og som det har jeg lyst til at sige, at ICK's pensionskasse SISA kører så fint under Grønlands ledelse, at det tjener ind til samfundet, hvor bankerne her i Grønlandsinstitutionen bruger deres overskud til og deres midler til investeringer uden for landet. Vil du redegøre det nærmere? Ja. Det er os, der skal som folkevalgte gøre det arbejde, som vi kan se er skævt. Vi har kunnet se det gennem mange år, men ingen har virkelig ikke gjort noget alvorligt ud af det. Der er for stor en administration her i Grønland. Den må skæres ned, den må barberes ned. Kim Kielsen. Har vi jo haft som formand for 6 år. Hvorfor gjorde vi det ikke dengang? Men her ser vi at se. Vi ved begge så, at disse ting ikke kan klares med et pennestrøg fra dag til dag. Jeg har allerede sagt, med hensyn til boligområdet, at der er 360, tror jeg, han sagde, boliger, der er bygget i gennemsnit hvert år.
Og der er gang i byggeriet, hvilket er fint. Men hertil hører spørgsmål om vores økonomi. Hvad har vi råd til? Og vi skal være glade for, at vi har været i stand til at bygge så mange boliger. Og det vil jeg gerne takke for. Hvis vi skal kigge på prioriteringer med hensyn til at få flere penge i omløb her i Grønland. Vi ser da klart gang på gang, at disse lufthavne skal altså projekteringen og bygningen af dem skal fortsætte. Og vi må bruge de muligheder, det giver for at kunne eksportere vores varer fra Grønland direkte ud af Grønland. Og vi har jo set, at vores økonomi er på vej op. Den er blevet bedre med gennemsnitsbidrag med 1,3 milliarder kroner. Vi går den rette vej, vi er på vej. Så der er mange positive ting. Man kan give, at vores BNP i Grønland er steget med 7,3. Og i denne valgperiode alene er det steget 4,3%. Flere og flere unge søger ind på læreanstalter, er i lærer rundt omkring. Hans Andersen, du har en lille bemærkning til. Måske er det en svaghed hos mig, men jeg skjuler altså ikke mine fejl, hvis jeg har lavet fejl. Hvis jeg har sagt noget. Hvis jeg finder ud af, at jeg har sagt noget fejl, så er jeg ærlig omkring det. For at komme, så er jeg ikke bange for at stå frem og sige det. Netop for at rette op på det. Når naalakkersuisut fungerer, naalakkersuisut siger, at vi er gået frem med 1,3 milliarder, så ser vi stadigvæk familier, der bliver smidt ud af deres bolig, fordi de ikke kan betale. Fiskere, der ikke er i stand til at få repareret deres motorer, fordi de ikke har råd til det, og står på land og er arbejdsløse, og således ikke tjener penge. Så det er vigtigt, at fiskerierhvervet, dem der driver fiskerierhvervet, også det mindre fiskerierhverv, får vores hjælp. Ja, vi kender jo naturligvis til forholdene langs kysten. Vi kan jo også se på den anden side, at der er rigtig mange langs kysten, der får nye fiskefartøjer. Vi ser dem, når vi rejser rundt. Vores pengepunkt er blevet større. Og efter at have været inde på den grønlandske økonomi, skifter vi nu til et nyt emne igen. Hvis vi kigger på de sidste analyser, så kan vi se, Sara Olsvig, at I bliver spået til at være det største parti. Og I får mulighed for at stå med forhandlingerne. Hvem forestiller I kan I samarbejde med? Det er først i morgen, det står helt klart, hvad befolkningen ønsker, hvad borgerne ønsker. Men vi kan høre i forhold til lufthavne og til de forskellige fiskeriområder og sociale områder, jamen der er nogle områder, vi kan snakke sammen om. Men vi er nødt til at have mennesket i centrum. Der er rigtig mange tal, der bliver slynget ud her. Jeg vil sige, at i forhold til børnekonventionerne, og hvis de skal implementeres fuldt ud her til lands, så er det altså også 500 millioner kroner, der er brug for. Og der er cirka flere tusinder, der også er registreret som arbejdsledige, så vi er nødt til at kigge på, hvad det er for nogle forhold, der er gældende i forhold til arbejdsstyrkerne. Ja, der er rigtig mange fiskerfanger. Der er cirka 20.000 arbejdsressourcer her, som er aktive. Derfor er vi også, eller som kan være arbejdsressourcer. Derfor er vi også nødt til at kigge på de forskellige områder, også inden for forskellige områder, at de forhold, der
også langs kysten er utrolig hårde vilkår at skulle leve under, så er vi altså nødt til at sidde sammen og snakke sammen. Og hvis vi skal have en lys fremtid, så er vi også nødt til at kigge på den ulighed, der er skabt i samfundet. Og her kan vi ikke komme udenom, at vi er nødt til at kigge på arbejdernes levevilkår og forhold. Hvem vil du samarbejde med? Jeg vil ikke allerede beslutte dem, og dem kan jeg samarbejde med, og de her kan jeg ikke samarbejde med. Sådan leder jeg ikke. Sådan er min lederskab ikke udformet. Demokraterne, analysen viser, at I kommer ind med 6 mandater, I kan være tunge på vægtskålen. Og I har allerede meldt ud, at skattefradraget skal sænkes. Regner du med, at man vil søge samarbejde med jer? Fra demokraterne vil vi gerne have en fremadvisioneret politik, og vi vil gerne have befolkningen i centrum. Folket er nødt til at være kernen i vores arbejde, og der folket er nødt til at have det største ansvar. Det største ansvar i samfundet, og der har været alt for rød politik, også i forhold til, at det er arbejdsstyrken, arbejdstagerne, der har taget det tunge læs. Så derfor synes jeg også, at vi er nødt til at have nogle helt andre former at køre et land på. Vi er også nødt til at give en gulerod til de, der står hver eneste morgen og tager på arbejde. De er også nødt til at have flere penge mellem hænderne. Fra demokraterne har vi altså mulighed for at samarbejde med alle og enhver. Vores politik er liberalt. Det vil vi arbejde for, at det også bliver indført. De 40 år med et rødt styre har været søvndysende. Vi er nødt til at vågne og vække folket, så de tager et medansvar, og vi er også nødt til at fremme medansvaret. Så når vi hver enkelt individ kan tage et medansvar, så kan vi løfte vores land. Randi Evaldsen fra sidste koalition, så kan vi jo sige, at de jo blev smidt ud. Vil lige samarbejde med Jumot igen, for demokraterne det mest vigtigste af vores politisk-liberale politik også bliver taget med ind. Det er ikke vigtigste, hvem det er, vi sidder og samarbejder med. Jamen, du sagde lige før, at det har været for rødt. Ja. For rødt styre, ja. Jeg sagde, at det har været rødt styret. Ja, det skal være lidt mere blåligt. Det system, vi har nu, passer slet ikke ind i de forskellige områder. Også vores grønlandske mentalitet, den er mere blå end rød. Og vores forfædre, de var jo selvforsynende og stod på egne ben. Det skal vi indføre igen her til lands. Hvem vil I kunne samarbejde med? Eller gerne vil samarbejde med? Hvis vi kigger på hvor langt vi er nået økonomisk, og der er også været ytringer om, at der er en fremgang i økonomien, men vi er også nødt til at kigge på, hvorfor er det, at der er 900 boligløse, som vi ikke gør noget ved, hvis økonomien er så fin, som der bliver sagt. Der er cirka 600 unge mennesker, og hvis vi tager de unge, der er langs kysten, så er der cirka 900 unge mennesker. Det vil sige omkring 1800 unge mennesker, der har brug for en bolig. Hvis økonomien er så god, så er vi nødt til at fokusere på de svageste i samfundet og afhjælpe dem. Og hjælpe dem med, hvad de har af udfordringer. I de forskellige store selskaber er der jo også kæmpe overskud, og vi kan se, at sidste år, så var der 7 virksomheder, cirka 464 millioner i overskud. Det vil altså sige, at de priser, der er gældende, der er så utrolig høje, så er det svært for samfundet, som man tjener penge på, og befolkningen, og hvis man skal stå og kræve så mange ting, også i forhold til det enkelte individ, så er det selskaberne, man også skal kræve mere af. Hvis vi snakker om CSR, vi snakker om samarbejde her. Hans Enoksen, hvem er det, I forestiller jer, I kan samarbejde med? Hvem er I åbne overfor? Selvfølgelig venstreorienteret, som har været med til at danne grundlag for, at landet her stadigvæk er beboet.
Der er andre langs kysten, der har brug for hjælp. Vi grønlændere har overlevet på, at vi har kunnet hjælpe os selv via naturen og af naturen, og derfor kan vi ikke bare efterlade de andre til at sulte. Vi vil hjælpe dem, vi vil løfte dem samlet. Hvem er det, I gerne vil samarbejde med? Altså, vi har allerede nogle samarbejdsmuligheder. Vi siger ikke, at vi vil lukke af for nogle andre. Vi benytter os af alle broer. Hvis vi benytter os af alle de broer, så kan vi først begynde at give en afsmitning til Qaanaaq, Sydgrønland og Østgrønland med mere, og ikke fordi, at vi skal brænde broerne af og på bekostning af befolkningen. Det er ikke sådan, vi vil køre. Hvem kan vi regne med, I kommer til at samarbejde med? Altså, når vi nu snakker om prognoserne, så vil jeg bare lige pointere, at den første prognose, der blev lavet, den blev lavet, inden vi overhovedet eksisterede næsten. Og den anden blev lavet, inden fagdebatterne kom, hvor vi virkelig fik vist, hvad vi kunne. Og det, man kan se af prognoserne, det er sådan en stejl stigende kurve for Socialdemokratisk Institut, så vi er ret sikre på, at vi ender i hvert fald på 2 mandater. Spørgsmålet er, hvad mener du, når du siger samarbejde? Fordi vi vil meget gerne have et bredt samarbejde i Inatsisartut med alle partier. Vi mener ikke nødvendigvis, at den bedste måde for os at samarbejde på, det er at gå ind i en koalition, fordi der vil man være bundet af koalitionsinteresser. Vi vil meget hellere stå frit, vi vil meget hellere kunne sige det vi mener er sandheden i Inatsisartut. Vi vil meget hellere gerne kunne samarbejde om at få de her brede forlig, som virkelig rækker langt frem i tiden. Fordi vores fokus, det er på den meget, meget lange bane, og ikke på den korte. Så for jer det er ikke vigtigt at være inde i koalitionen? Nej, det er det ikke. Ja. Sudaratisitsisunit er det summut. I det sikikkumita sudaratinisanut ammavis. Hvem er I åbne overfor? Er det sødt? Vi har allerede haft erfaringer med at have et samarbejde og en koalition med de her partier, bortset fra de nye her. Men altså, vi har altså også andre muligheder. Men vi har 19 kandidater, det er måske ikke så mange, men vi er fortrøstningsfulde. Men altså, når vi snakker om selvstændighed, og de, der gerne vil have selvstændighed i morgen, og i forhold til de, vi har tabt i udviklingens navn, og i forhold til økonomien, til uddannelse, og i forhold til, at man er arbejdsklar, og man er pligttros, og at man er med til at løfte opgaverne, jamen også i forhold til udvikling af vores land, der er vi åbne over for alle samarbejdsmuligheder. Og jeg vil gerne lige sige, at det er genkendelige sætninger, der nu kommer frem, det er skattelettelser, det er mennesket som kerneværdi i samfundet. Det er dejligt det at høre, at værdierne også, som vi af det sut har været med til at kæmpe for, nu begynder at blive at vende gehør hos andre partier, og i de seneste par år, så kan du sige, hvilke partier I gerne vil samarbejde med? Altså, jeg vil meget gerne kort sige, at de arbejdspladser, der bliver lukket ned i de mindre byer og bygder, der har vi kæmpet for, også i samarbejde med Siumut, at kæmpe for, at de skal bibeholdes, således at der ikke bliver affolket. Og i så forhold til fiskeriområdet, så skal vi altså blive ved med at videreudvikle det område, og ikke lukke de mindre byer og bygder med. Hvem vil I arbejde med? Vi vil arbejde sammen med alle, der vil gå på kompromis med vores værdier osv. Mødes med os halvvejs, og vi vil gå på kompromis begge veje. Jeg blev vist sprunget over her i den her år. Vi har jo samarbejdet med alle partier, der står her, undtagen de nye, men de mennesker, der står her. Så vi er åbne. Siumut har jo i mange år været det største parti. På den måde har vi været det samlingspunkt politisk her i Grønland.
det der med at tale om rød blok eller et rødt flertal, det er jo noget, man har udefra. Det er sådan et udtryk, man har udefra. Men det er befolkningen, det er borgerne her i Grønland, der vælger os, der skal sidde i vores øverste politiske organ. Hvis vi skal begynde at bruge tid på at skille vores politik ind i en blå blok, en rød blok, og en lysrød blok, hvad ved jeg. Hvad med de mennesker, der tjener over 1 million her i Grønland? Det er faktisk steget her de sidste år under den sidste valgperiode med 100 mennesker, der har en indtægt på over 1 million. Men vi ved også, at der er mange, der arbejder hårdt for deres daglige økonomi. Det er dem, vi også skal støtte. Ja, og jeg undskylder, jeg beklager, at jeg sprang Kim Kielsen over. Undskyld. Men her til sidst får I hver 1 minut. 1 minut. Rigtig mange tak til alle ude på kysten, der lytter os her med, til dem, der er her. Vi glæder os virkelig til det kommende arbejde. Vi har i Atassut en flok virkelig virkeløsende unge mennesker og dygtige unge mennesker. Så vi glæder os til at arbejde videre for at det Grønland, som vi mener skal være det rette Grønland. Når I sætter jeres kryds i morgen, så afgør I med til at gøre. Ved at sætte et kryds i vores parti ved Atassut, at vi kan her i Grønland. Yes, vi kan. Sarah Olsvig, Inuit Ataqatigiit vil i den kommende valgperiode tage fat på det vigtigste arbejdsområde. At gøre Grønland større. På den måde forstå, at vi gør det enkelte individ større, vores tankevirksomhed større, vores verden større. Vi kan ikke blive ved med bare at begrave tanken om selvstændighed. Vi skal, uanset hvilken stemme vi har i et kor, så er det vigtigt, at vi bruger vores stemmer til at støtte den stemning og det er, der er her i landet. Vi har 55.000, 56.000, 57.000 søjler her i Grønland. Det er dem, der skal opbevare landet. Det er dem, der beslutter, hvilken fremtid vores fremtid skal være. Dejligt, lys, og det skal være håbefuldt. Siumamut Kim Kielsen, minut til Dagan. Kim Kielsen. Vi er fordi vi ønsker at bibeholde regeringsmagten her i Grønland. Vi har jo talt meget om den mere udsatte del af befolkningen, som vi virkelig at Siumut ønsker at arbejde videre for. Men vi ved, hvordan man i hurtige udvikling, vi har i Grønland, er kommet lidt på bagsædet. Et frasættelsesgebyr har vi også talt om. Med hensyn til vores arbejde og til vores det er vigtigt, at de mennesker, der er trofaste over deres arbejde, passer deres arbejde, også får en rimelig og en menneskelig og en løn, de kan leve af. Børnene spiller en kæmpe stor rolle i vores politik. Så vi ønsker virkelig, at I får et godt valg i morgen. Dette land er vores land. Vi har altid kæmpet mod dem, der prøver at få overmagten. Vi har aldrig lovet til nogen side, og vi har aldrig givet Grønland til nogen andre.
er på baggrund af, at dette land er vores land, så vil vi aldrig afgive vores land, mens vi lever on. Hvordan vil I fortsætte? Skal vi bare fortsætte den gode gamle, den dårlige gamle igen? Eller skal vi finde på nye veje for at komme fremad? Vi må have nogen til at lave om på de gamle ormstukne politikker, vi har. Og jeg er ikke i tvivl om, at Grønland og borgerne vil arbejde sammen med os i den. Vi skal klare det. Michael Rosing, minuutti Daganna. Tak for det. Vi har haft hjemmestyre og nu selvstyre i 38 år. Det betyder, at når vi stemmer nu her, så er det ikke bare hjemmestyrets børn, der stemmer. Det er også hjemmestyrets børnebørn. Og det spørgsmål, vi skal stille os selv, det er, hvordan er det gået? Kunne det være gjort bedre? Jeg kan garantere én ting, det er, hvis I bliver ved med at stemme sådan, som I plejer, så sker der ikke noget nyt. Vores børn er de vigtigste ting, vi har. Vi har i dag stået her og talt om 500 millioner kroner, som vi skal eller skal ikke bruge på en lufthavn, som vi skal eller skal ikke bruge. Jeg kan garantere jer for én ting. Det koster cirka 1 million kroner om året at behandle et misbrugt barn. Skal vi beholde en lufthavn, eller skal vi behandle 500 børn? Og hvem har lyst til at fortælle mig, hvilke 500 børn vi ikke skal behandle? Jeg siger, giv de børn de penge nu. Bønder. Vi har fra demokraterne arbejdet herligt på at forandre Grønlands politiske liv. Og dette arbejde vil vi helt hjertet fortsætte. Det største mål fra demokraterne er at skabe et stærkt samfund, stærk befolkning. Vi har en kæmpe opgave foran os, en tung opgave, så vi har brug for, at vi gennem erhverv, gennem uddannelse, gennem arbejde, løfter hele vores Grønland. En udvikling under ansvar er vi med til at påtage os. Vi er helt sikre på, at vores rolle er vigtig i dagens Grønland. Det er vores liberale holdning til de spørgsmål, som vi har diskuteret under valgkampen, og som vi bliver ved med at diskutere i det nye Inatsisartut. Og nu til sidst, Vitus Røvelser. Vores parti er nu blevet nødvendigt at stifte, fordi tilstanden her i Grønland ikke er tilfredsstillende for vores befolkning. Desværre ser vi alt for mange tilfælde af, at medlemmer af Inatsisartut arbejder for deres eget bedste. Og desværre har vi også set under denne valgkamp, at det ikke er folkets gunst, til folkets bedste, men stiller op og vil være med i det politiske arbejde. Det er en personlig, egocentrisk holdning, som findes, som vi ønsker at gøre op med. Vi har en del områder, som vi stadig ikke har hjemtaget fra Danmark efter selvstyret. Og det er noget af det, vi vil arbejde med, og vi er helt parate til at starte i arbejdsstedet her i overmorgen. Tak til jer alle sammen for i aften. Efter at have sendt omkring 25 valgudsendelser på KNR, skal vi nu til at afslutte det sidste vælgermøde med partiernes formænd. I morgen aften er vi på hele aftenen, så det hele slutter, og så en suge på KNR. Velkommen tilbage i morgen. Tak for i aften.